Og vi byder endnu en gang hjertelig velkommen her til Per Brug Jensen, som er kommet til os for at være med i den udsendelse, som hedder Det Store Eksperiment. Det er jo serien på Martinus Kosmologi, en serie, som har kørt i mange uger her på Radio Lotus. Og vi nærmer os efterhånden slutningen, og en af de ting, som er måske det allermest spændende spørgsmål, og som jo egentlig har været et gennemgående spørgsmål for hele serien, ja, det er jo selvfølgelig, hvorfor er vi her, og hvad er formålet med vores liv, og hvor går vi hen og lignende. Hvis man skal prøve at sammenfatte dette på en ny måde, og skabe en helt ny form for, skal vi kalde det, mulighed for at opleve sin hele den fysiske tilværelse som noget nyt, ja, så har Martinus faktisk introduceret et helt ny koncept, kan man sige, en måde at opfatte hele vores verden på. Og det er det, den her udsendelse handler om, og vi har kaldt det store eksperiment. Vi skal dog lige sige, at du, Per, har skrevet en bog, der hedder Livet og det lukkede rum, nemlig en skildring af det, som den her udsendelse faktisk går ud på. Og du har lige siddet og fortalt mig lige før, at du selv opfatter det som en meget vigtig bog, fordi at den faktisk skildrer en masse af de spørgsmål, du selv havde, da du kom til Martinus kosmologi for mange herrens år siden, og du føler derfor, at der er et stort behov for det, hvilket også salgstallene har vist, at det har været noget, som mange mennesker har ville interessere sig for at lære nærmere at kende det koncept, den idégrundlag. Ja. Den fysiske måde er den armbold, hvorpå Gud smeder det fuldkomne gudemenneske. Således starter forordet i din bog, og det er faktisk en lille en, du selv har lavet. Ja. Og hvis vi skal starte et sted for at ligesom spørge os, hvad er det så for en koncept, som vi egentlig møder her? Hvad er det for en idégrundlag, som Martinus har lagt frem, og hvornår skete det? Ja, man kan jo sige, det er et koncept, der besvarer det spørgsmål, der er levende hos alle mennesker, hvad enten de bekender sig til det ene eller det andet. Nemlig, hvad er egentlig meningen med det hele? Hvad er meningen med vores liv og de genvordigheder og al den uretfærdighed, der synes at forekomme osv. osv.? Hvad er meningen med det hele? Og der fremlægger Martinus jo det, du kalder et koncept, man kan også kalde det et paradigme, altså en grundopfattelse af den virkelighed, vi lever i, og som besvarer netop det spørgsmål, hvorfor vi er her, hvad meningen med det hele er. Det er et meget stort perspektiv, han opruller, men det er samtidig et meget enkelt billede, som gør, at det skulle alligevel være muligt at ligesom at fange det på en sådan måde, at det kommer en ved i hverdagen. Han hævder jo dette, at hele den fysiske verden, vi lever i, ikke bare jordkloden, vi er på, men hele det fysiske univers, vi eksisterer i, at det faktisk er en organisk struktur, der spiller den samme rolle, som en livmor spiller i et dyr eller et menneske. En livmor, det er jo det organ, der befordrer fosterudviklingen til det stadium, hvor fosteret kan klare sig selv og klare den tilværelse, der venter uden for livmoren. Og der gør Martinus opmærksom på, at hele det univers, vi lever i, og som interessant nok fra naturvidenskabens side, fremstilles som et lukket univers. Det kan vi lige komme tilbage til lidt senere. I Martinus' beskrivelse, der er hele dette lukkede univers, det er sådan en stor kosmisk livmor. Og alle de processer, der foregår i universet, det er fosterprocesser. Et eksempel på en sådan fosterproces, det er hele den biologiske evolution, der foregår her på jorden. Jorden er jo bare en enkelt detalje i hele det fysiske univers. Men alt det, der foregår på jorden, er et eksempel på hele den fostervirksomhed, som det fysiske univers er rammen om. Og som er årsagen til, at man kan fremstille universet eller forklare det som en livmor. Hele den evolution, altså hele den udvikling, som jo også mennesket er en del af, er kosmisk set en fosterproces. Og en fosterproces, den udmærker sig jo ved, at man har et stadium, et udgangsstadium, hvor en ægcelle bliver befrugtet, og hvor der så begynder at ske en fosterudvikling frem gennem en række mere og mere fuldkomne stadier, indtil der kommer et tidspunkt, hvor fosteret er fødselsmodent, er fuldborn, som det hedder, hvor det kan fødes ud af livmoren. Nøjagtigt dette koncept, og det er et meget godt udtryk, dette koncept kan overføres på den evolution, mennesket er inde i. Den starter jo også i et meget beskedent udgangspunkt. Man kan sige, at dengang livet opstod på jorden ud af den uorganiske verden, gennem meget, meget primitive livsformer,
til højere livsformer og stadig højere livsformer, indtil man har hele den sværm af faktisk meget, meget højt udviklede livsformer, vi har i form af dyrene og fuglene, pattedyrene og fuglene, og ikke mindst mennesket, der jo er den forløbige krone på dette skaberværk, på hele denne fosterproces. Meningen med denne biologiske evolution er både for menneskets og alle de andre væseners vedkommende, der deltager i den. Det er nøjagtigt det samme, som der er meningen med den evolution, et almindeligt foster i en kvindes livmor gennemløber, nemlig at nå frem til det fuldbårne stadium, så man kan fødes ud af livmoren og ind i den verden, der er uden for livmoren, og som jo er meget større end livmoren selv, som verden betragtet. Og gælder også for det fysiske univers, vi lever i, selvom vi synes, det er umådeligt stort, med det cirka 10 milliarder lysår som radius. Det er jo den radius, naturvidenskaben sætter for universet i øjeblikket. Det vil sige, at det er så stort, at lyset behøver 10 milliarder år om at nå fra midten af det så ud til kanten, til randen. Selvom det forekommer umådeligt stort, så er der en verden uden for dette univers, der er meget større. Og det er jo nemlig sådan, at videnskaben fremstiller vores univers som lukket på en sådan måde, at man godt kan tale om, at der eksisterer eller befinder sig en verden uden for det. Det er jo det, der fremgår af Einsteins såkaldte relativitetsteorier. Ja, det må vi høre lidt om. De fremstiller jo hele vores rum som en størrelse, der krummer i tiden, og dermed krummer tilbage i sig selv, forstået på den måde, at hvis man tænker sig, at man med tilstrækkeligt langlivet raket bevæger sig i en ganske bestemt retning, så vil man efter en vis tid nå tilbage til udgangspunktet. Man vil komme tilbage til sit udgangspunkt. Hvilket er et udtryk for, at rummet krummer på en sådan måde, at hele rummet som helhed kan betragtes som en lukket konstruktion. Og netop som en lukket konstruktion kan man se på det som en kosmisk livmor, der har til opgave at befordre disse fosterprocesser. Og væggene, det er jo noget helt specielt. Jamen, det er jo det geniale ved det, at væggene, det er jo et spørgsmål om den måde, rummets fænomen takles af tidens fænomen. Fordi man siger jo utrygtigt, at krumlingen består i, at rummet krummer i tiden. Og hvilket så eksemplificeres ved, at hvis man i rummet bevæger sig tilstrækkeligt lang tid, så kommer man tilbage til udgangspunktet. Dermed kan man sige, at det er en lukket konstruktion. Og på det grundlag kan man tale om, at der er en verden uden for dette lukkede rum. Dette krumme univers. Og den verden, der er udenfor, denne verden fremstiller motivet som den åndelige verden. Og den verden, der bærer den fysiske verden. Ligesom en kvindes organisme bærer det livmoderorgan, hvorigennem hun er i stand til at reproducere nye organismer. Så kan man, hvis man tænker på netop dette koncept, så kan man jo spørge, jamen, hvad er så meningen med, at der overhovedet er en sådan livmor? Hvorfor er der behov for sådan en livmor? For hvis man tænker på den åndelige verden der udenfor, hvad er så den set i forhold til livmoren? Ja, det er jo selvfølgelig modervæsenet. Den repræsenterer jo modervæsenet, der bærer den fysiske livmor i sig, som hele vores fysiske univers er udtryk for. Og dette modervæsen, det er guddommen. Og den åndelige verden, som vi taler om, det er, som vi var inde på det, da vi gennemgik dødens fænomen, det er Guds tankeverden, Guds tanker og følelsesverden, den verden, der rummer Guds tanker og følelser, idéer og hensigter osv. Kort sagt, Guds bevidsthedsverden, bevidsthedsrige. Det er en vældig verden, der er befolket af uendelig mange væsener, som er så højt udviklet, at de kan med fordel føre deres liv under rent åndelige betingelser. Og det, der er formålet med den proces, mennesket og dyrene osv. er inde i, den fosterproces, vi gennemlever her, i form af evolutionen. Formålet med den, det er at føre mennesket frem til et stadium, hvor det kan tåle at blive født ud af den fysiske livmor og ind i den åndelige verden, der er udenfor. Fuldstændig som vi kender det fra et fuldbyrdet fosterforløb. Så målet for menneskets udvikling, det er jo altså at nå frem til at kunne blive født ud af den fysiske verden og ind i den åndelige verden, og dermed få del i oplevelsen af Guds tanker og bevidsthedsverden. Så kan man jo så rejse det spørgsmål, hvordan det er blevet aktuelt for mennesket overhovedet at komme ind i livmoren. Ja, vi skal jo nok ind i Martinus fremstiller jo mennesket og i øvrigt alle levende væsener som evige størrelser, som størrelser, der altid har eksisteret. Og hvis det er tilfældet, og man tager hensyn til, at det fysiske univers, det har jo ikke eksisteret altid, det ved man jo. Så kan man jo spørge, hvor mennesket egentlig kommer fra, og hvad det var før, det kom ind i den fysiske verden, og hvorfor det så overhovedet er kommet i den fysiske verden, når det kommer til stykket.
Og til det siger Martinus, at den bedste måde at forstå det på, det er at rette opmærksomheden imod den gamle myte, vi har i Bibelen, det gamle testamente, hvor der fortælles om paradisets have, om Adam og Eva i paradisets have, og hvordan de gik dem, hvor de lod sig friste af den her såkaldte slange, der fristede Eva til at nyde en frugt af det eneste forbudte træ i haven. Og med det resultat, at Adam og Eva begge to blev forstødt fra paradisets have, blev jaget ud i en verden, der var udenfor, og som udmærkede sig ved, at der var gråd og tænder, sknidsel og torne og tisler, og at mennesket skulle tjene sit brød i sit ansigtsved, og kvinden fødte børn med smerte osv. Altså en verden, der bød på nogle helt andre forhold og tilstande, end der var gældende i paradisets have. Hvis man ser på denne myte, som Martinus tolker den, så siger han, at paradisets have, det er Guds tankeverden, det er Guds bevidsthedsverden. Det er den verden, hvor man lever i et dagligt samliv med Gud. Skal vi så overføre det på de begreber, vi har været inde på tidligere, så er det jo de høje åndelige verdener, visdomsriget og den guddommelige verden og til en vis grad satansriget. Og den verden, som var uden for paradiset, og som Adam og Eva blev forjaget til, det er den verden, vi kender her. Det er netop den fysiske verden, hvor materien nyder modstand, hvor der er besværligheder, vanskeligheder og problemer af alle mulige arter, hvor man er nødt til at dræbe i stor udstrækning for at overleve osv. Fordi det er jo en del af udviklingsforløbet, evolutionsforløbet. Det indebærer, at man er bundet til at dræbe andre væsener for at fortære deres organismer, for overleve selv. Og der er det jo, man kan sige, at man er under naturens orden på en sådan vilkår, at man er henvist til at dræbe andre for at leve, fordi man skal have føde, og føden eksisterer i form af andre væseners organismer. Så den fysiske verden er ved roden eller ved grunden indrettet på en sådan måde, at man kan ikke komme udenom at skabe konflikter, som giver anledning til erfaringer for ubehag og dermed kendskab til det onde. Og det er nemlig det, der egentlig er formålet med den fysiske verden. Det er at lære mennesket at få kendskab til det onde. Eller jeg må snarere rette mig selv at sige, hensigten er at sætte mennesket i stand til at forny sit kendskab til det onde, og dermed forskellen på godt og ondt. Og det var jo netop det, som der blev sagt omkring dette forbudte træ i haven, at det var kundskabens træ på godt og ondt, som mennesket ikke havde lov til at æde af. Hvis vi nu vender os til selve den myte og prøver at sætte den i relation til det, som skete i de åndelige, som sker i de åndelige verdener, altså kort sagt. Ja, det vil forklare, hvorfor mennesket kommer i den situation, nemlig, at det bliver attraktivt at komme ind i den fysiske verden med de besværligheder, det indebærer. Hvis vi holder os til myten, altså lige repeterer myten, så sker det jo på den måde, at den såkaldte slange frister Eva til, på trods af Guds forbud, at nyde en frugt af dette kundskabens træ på godt og ondt. Og kundskabens træ på godt og ondt, det er et symbol på den selviske væremåde. Og dermed en væremåde, der er i strid med de spilleregler, der gælder for opholdet i paradisets have. Altså mørke. Ja, det kan man godt sige. Fordi i Guds tankeverden, som altså er paradisets have, der er der ikke plads for selviskhed. For at denne verden kan være så skøn og guddommelig og vidunderlig, som den faktisk er, så kræver det, at man overholder bestemt sæt spilleregler, og det, der er kernen i disse spilleregler og pointen i disse spilleregler, det er, at man er socialt indstillet, kan man sige, er indstillet på at være til nytte og til glæde og velsignelse for alle de andre, og at man altså derigennem opfylder sine egne personlige behov gennem det at være til glæde og velsignelse for de andre. Det er en verden, hvor næstekærligheden er grundloven, og i en sådan verden, der vil man kun have mulighed for at opleve det gode. Og det vil sige, at det er en verden, hvor det onde ikke har nogen som helst mulighed for at gøre sig gældende. Og det vil sige, at man kan heller ikke komme til at opleve ondt, ubehageligt eller noget som helst af den art. Og det kan selvfølgelig forekomme utrolig pragtfuldt. Indtil man gør sig klart, at forudsætningen for at kunne værdsætte det gode i tilstrækkelig lang tid, det er, at man har kendskab til en modsætning. For hvis ikke der er nogen modsætning, så er der jo ikke noget at orientere det gode efter, og værdsætte det efter, og forstå det på. Det er netop den situation, der er forklaringen på, at mennesket kan fristes til at nyde af dette forbudte træ. Fordi det forbudte træ, det er jo symbolet på selviskheden, som jeg kom ind på før. Og selviskhed, det er det eneste, der ikke er tilladt i paradisets have, i Guds tankeverden. For i samme øjeblik, man er selvisk, så skaber man disharmoni. Det er ligesom, hvis et menneske i trafikken ikke overholder trafikreglerne, grundlæggende trafikregler, så kommer der omgående kaos i tingene. Så derfor er netop selviskheden det eneste, der ikke kan tillades i paradisets have.
Når så Eva kan fristes til alligevel at interessere sig for selviskheden, og der må vi forstå, at både Adam og Eva, de er symbolet på mennesket. De er symbolet på mennesket i en fjern fortid, hvor mennesket rent faktisk levede en sådan idealtilværelse i paradisets have, hvor det var dagsbevidst i Guds væsen og nærhed osv. I de åndelige verdener. I de åndelige verdener. Når det overhovedet kan ske for Eva, hun bliver fristet, så er det netop fordi, at efter at Adam og Eva, og jeg skal lige sige, Adam og Eva i forhold til hinanden, skal forstås på den måde, at begge er symboler på mennesket, og Eva hun er symbolet på det fremtidsrettede, det fremtidsorienterede i mennesket, mens Adam er udtryk for det konservative i mennesket, altså det bagudrettede i mennesket. Og derfor er det ikke for ingenting, at det er Eva, slangen henvender sig til i første omgang. Hun er det progressive element i mennesket, eller aspekt i mennesket. Og det er netop det, at Adam og Eva, for nu at tage figurerne bogstaveligt, som de er forklaret, det at Adam og Eva har levet i umådelige tidsrum i paradisets have, og i disse umådelige tidsrum ikke på noget tidspunkt har mødt det onde, eller noget ubehageligt, eller noget i den retning, det gør, at deres mulighed for at værdsætte det gode begynder at degenerere, at smuldre, fordi der er jo ikke nogen baggrund rigtig at måle det på, at vægte det på. Og det er det, der gør det aktuelt og fristende for dem, at på en eller anden måde bringe sig i besiddelse af kendskabet til en modsætning, som de stadigvæk kan opretholde forståelsen af, hvad det er for et gode, de nyder. Kontrastprincippet. Og det er nemlig kontrastprincippet, der derved kommer ind i billedet. Og den eneste modsætning, der er relevant for denne situation, det er, at de på en eller anden måde bringer sig i overensstemmelse med selviskhedens normer. Og hvor i alverden finder de selviskheden i en åndelig, ren, smuk og vidunderlig verden af kærlighed og lys? Det, som er mere rigtigt som væsener, der har gjort sig fortjent til at få adgang til en sådan verden, jo er kvalificeret til at overholde dens spilleregler. Og når de så samtidig har levet der i umådelige tidsrum, og her taler vi måske om milliarder af år, så har de jo samtidig optrænet en så kolossal rutine i det, at det må ligge dem fjernt overhovedet at vide, hvordan man skal gribe det an og være selvisk. Og den eneste måde, de rent faktisk kan lade sig gøre på, det er, at de ved hjælp af deres på det tidspunkt enormt udviklede hukommelse, tænker tilbage til en endnu fjernere fortid, hvor de rent faktisk var selviske. Inden vi går videre i denne betragtningsmåde, så skal vi ind på en anden side af sagen, som også er meget vigtig for at forstå det i dets fulde udstrækning. Og det er dette, at Adam og Eva på dette tidspunkt er jo begavet med en bestemt sanseudrustning. De sanser oplever på ved hjælp af sanseorganer, der er bygget op på en ganske bestemt måde. Det er ganske vist sanseorganer, der var helt anderledes end dem, vi har i dag. Men ikke som mindre, de havde et bestemt sæt sanseorganer til rådighed. Og ved hjælp af dem oplever de så paradisets have og alle de muligheder, der er i dem. Og det er bogstaveligt talt uendeligt mange muligheder, der er. Det var vi jo inde på under gennemgangen af de åndelige verdener, herunder ikke mindst den guddommelige verden. Men en ting er det samlede antal muligheder, som den åndelige verden den rummer. Noget andet er menneskets evne til og mulighed for at få adgang til dem, for kontakt med dem, for føling med dem. Og der gælder det, at den sanseudrustning, mennesket har til rådighed, i hvorvel vi taler om et menneske, er et meget højt karat med en meget højt udviklingstrin, så er der alligevel tale om, at den sanseudrustning, man har til rådighed, den sætter visse grænser for, hvor stort et udbud af disse samlede muligheder, man kan få adgang til at kan udnytte. Den åndelige verden rummer langt flere oplevelsesmuligheder, end det er muligt at få adgang til ved hjælp af én og samme sanseudrustning. Og det betyder, at når man har levet under disse betingelser med denne sanseudrustning i tilstrækkelig lang tid, så begynder man at møde sine egne begrænsninger. Så begynder man at møde det fænomen, at tingene gentager sig mere eller mindre. Fordi man er bundet inden for et bestemt operationsområde, inden for et bestemt spektrum af muligheder. Og efterhånden, selvom der går meget lang tid med det, så vil disse muligheder så småt begynde at blive udtømt. Man kan ikke rigtig få fornyelse i oplevelsen mere. Det hele bliver mere og mere et fedt, og efterhånden som denne situation gradvist, det sker selvfølgelig ganske gradvist og i begyndelsen umærkeligt, men efterhånden så mærkes det på den måde, at der kommer et lille moment af kedsomhed snigende som en slange ind i ens tilværelse. Og det er et udtryk for, at den sanseudrustning, man har, den er efterhånden ved at have udspillet sin rolle. Og kobler man denne situation, denne uheldige situation sammen, eller utilfredsstillende situation, vil jeg hellere sige, sammen,
med den kendsgerning, at også kontrastprincippet begynder at svigte, fordi man efterhånden i så lang tid ikke har føling med en modsætning til det gode, at man rigtig kan værdsætte det gode mere. Disse to ting tilsammen bevirker, at mennesket bliver fristet til at forlade paradisets have, hvis det kan medføre, at de får løst begge disse to problemer. Dels at få kontrastprincippet til at virke, og dels få stillet en helt ny oplevelsesmulighed til rådighed. Så derfor så frister slaven. Ja, og det, jeg vil gerne indskyde her, at det ligger mig meget på sinde, ligesom at få frem, at der er grund til at tage denne gamle myte meget mere alvorlig, end folk gør i almindelighed. Fordi i almindelighed, så opfatter man det jo bare som en gammel myte, måske snarere en gammel skrøne, der ikke har ret meget med virkeligheden at gøre. Men sandheden er, at det er en symbolsk måde at fortælle om en periode i menneskets fortid, hvor det kom ind i en slags eksistenskrise, og at der ud af denne eksistenskrise kom nogle initiativer, der medførte, at vi er her, hvor vi er i dag. Det problem, som mennesket har på dette tidspunkt, det er jo i første omgang at forny kendskabet til modsætningen til godt, altså forny kendskabet til ubehag, til det onde. Og da mennesket er ekspert og rutineret i at befordre det gode, og egentlig slet ikke har nogen mulighed for rent praktisk at komme i forbindelse med det onde, fordi det findes jo kun i en helt anden verden. Det findes jo ikke i den verden, de lever i. Så er der kun én mulighed for det, og det er, at de gennem deres hukommelse husker tilbage til en meget, meget endnu fjernere fortid, hvor de rent faktisk var i berøring med det onde, nemlig en fjern fortid, hvor de levede i en fysisk verden. Der er sådan indrettet, at der er det onde noget obligatorisk, fordi den er indrettet på en sådan måde, at væsener er nødt til at leve af hinandens organismer for at kunne overleve selv, for at kunne eksistere selv. Og en verden, hvor det er vilkåret, der kommer man jo i berøring med ubehageligheder, med udfordringer, med nederlag. Og der tvinges man jo til at tænke på sig selv mere end noget andet, fordi man kan kun overleve, hvis man praktiserer selviskhed, hvis man tænker på sig selv, fordi man er jo til alle sider omgivet af væsener, der også har den situation, at de skal overleve for enhver pris. Og når situationen er den, at alle er føde for hinanden, og dermed kommer man til at leve i en alles kamp mod alle, så har man jo på den ene side den opgave hele tiden at sikre sig selv mod det at blive føde for andre væsener, og samtidig så må man skaffe sig nogle af de andre væseners organismer som føde for sig selv. Og netop fordi vilkåret er dette, så appelleres der til selviskheden som en overlevelseskvalitet eller en overlevelsesfaktor hos det enkelte væsen. Og samtidig så får man fornyet sit kendskab til det modsatte af godt, nemlig ondt. Og denne oplevelse af modsætningen til godt kan altså i første omgang for Adam og Eva kun lade sig gøre ved, at de husker tilbage til en meget fjern fortid, hvor de levede under indflydelse af netop ondt i en fortidig fysisk verden. Vi må nok sige, at det netop lige her springende punkt er meget vanskeligt for folk at forstå dette, som folk, som interesserer sig for at sætte sig ind i Martinus kosmologi for eksempel, ja. Fordi det ligger så fjernt fra dem. Det er næsten det er som så at sige vores øjeblikkelige behov. Ja, man kan sige, det er næsten som at sige til en sulten. Ved du hvad, du bliver så mæt, så du kaster op af det, ikke? Ja. Men det er jo meget vigtigt at forstå, at det er et fornyelsesprojekt. Det er et fornyelsesprojekt, ja. Det er nemlig det, det er. På den ene side, så drejer det sig jo om at skænke mennesket på dette stadium, vi har talt om, at skænke dette menneske en fuldstændig ny sansudrustning, som i det øjeblik, den kommer til rådighed, sætter det i stand til at opleve den paradisets have, det er i, på helt nye betingelser, sådan at der virkelig bliver tale om fornyelse af livsoplevelsen. Og samtidig er det jo også vigtigt, at mennesket kender til modsætningen, til det modsatte er godt på en sådan måde, at det kan værdsætte det gode, det lever i paradisets have. Og det er det, der er formålet med den fysiske verden, det er at skaffe begge disse to muligheder til veje, at opfylde begge disse to behov. For sandheden er ganske enkelt den, at når man har levet i dette paradisiske ferieland tilstrækkeligt længe, så får man ikke noget ud af det mere, så begynder det at blive kedeligt og ensformigt, og så er man nødt til at gøre noget ved det, for at man ikke skal havne i fuldstændig paralyse, og det modsætter det, vi har talt om, så uregeret og sådan nogle ting, det modsætter det sig under alle omstændigheder. Og resultatet er, at man må bringe sig ind under forhold, der er anderledes end dem, man lever under, nemlig forhold, hvor det er så meget anderledes, at det imødekommer de behov, der er opstået. Og denne verden er utrygtig den fysiske verden.
Og der sker jo altså i praksis det, at ved at Adam og Eva, igennem den hukommelsesproces, vi har været inde på, tænker sig tilbage til denne fjerne fortid, og så ændrer de udstråling, så ændrer de handlingsmønster osv. på en sådan måde, at det ganske langsomt medfører, at de bliver drevet ud af den åndelige verden, bliver forstødt fra den åndelige verden, og i stedet for begynder at komme til syne i den fysiske verden. De bliver så at sige undfanget i den fysiske verden, opfattet som en kosmisk livmor. Og formålet med denne undfangelse, det er altså at bibringe dem kendskabet til det onde, og skænke dem en fuldstændig ny sansebegavelse, en fuldstændig ny sanseevne. Hvis vi ser på sanseevnen, som jo næsten er det mest interessante ved det, så er der så samtidig tale om, at denne sanseevne, den er sådan set forberedt fra den åndelige verdens side på en sådan måde, at det drejer sig om, det er egentlig bare at erobre den for menneskets vedkommende. Men denne erobring kan ikke foregå fra det ene øjeblik til det næste. Det er nødt til at ske som en langsom og successiv proces, hvor det bygges op fra et helt elementært stadium, og så til et stadig højere og højere stadium, indtil denne sanseudrustning har nået en sådan kapacitet, at den ville være velegnet til at bære bevidstheden og livsoplevelsen i det paradis, som i sin tid blev forladt, hvis man kunne skaffe sig adgang til dette paradis igen. Når det er nødvendigt, at det foregår som en langsom og successiv proces, så er det først og fremmest, fordi det er en skabelse, der finder sted. En skabelse, der må gennemløbe en række klassiske stadier. Men samtidig, og ikke mindst, er det fordi, at ved at det er en successiv proces, tvinges mennesket til at leve under den fysiske verdens barske vilkår i så lang tid, at det netop opnår den fornyelse af kendskabet til det onde, som er nødvendigt for, at det kan værdsætte det gode igen. Så disse to processer, de spiller sammen som parallelfænomener på en sådan måde, at når processen er fuldbyrdet, og mennesket har passeret gennem hele dette evolutionsforløb, så er det både blevet så bevidst i det mørke som et princip, i det onde som et princip, at det ikke alene brændende længes efter at komme tilbage til den paradisiske verden igen. Og det er jo den situation, mennesket er i nu. Vi er jo netop så mætte og så trætte og så dødtrætte af det onde og af det mørke, at vi inderligt og brændende længes efter helt at lægge det bag os og komme i berøring med en ganske anden verden, en paradisisk verden. Du talte før om, at hele den proces, den var sådan set allerede lagt. Den var allerede startet op, før at, skal vi sige, indviklingen ind i materien, ind i livmoren, den egentlig fandt sted. Før man træder ind i livmoren. Ja, ja. Kunne du uddybe det lidt mere? Ja, det er jo på den måde, at man må jo gøre sig klart, at en sådan sanseudrustning, det er en meget kompliceret foretagende. Det er en meget kompliceret struktur, som ikke alene er et spørgsmål om fysiske sanseorganer, men også om omfattende åndelige strukturer, der skal fungere. Og det er klart, at et sådan projekt, som der her taler om, og som i virkeligheden er i Guds egen interesse at få gennemført, det overlades jo ikke til tilfældighederne. Det at konstruere en sådan helt ny sansestruktur, det stiller krav til den allerdybeste indsigt i livets love og sansningens betingelser osv. Og det er så meget mere, som det jo drejer sig om at opbygge en sansestruktur, der giver adgang til en fuldstændig ny oplevelse af livet. Hvis vi tænker os, at det var mennesket, det drejede sig om, sådan som vi kender det her nu, vi kan jo se, vi kan høre, vi kan lugte, vi kan smage, vi kan føle, sådan som vi kender det. Når mennesket engang i en fjern fremtid altså, kommer i den situation, som Adam og Eva var i, ifølge skildringen i Bibelen. Når vi engang i en fjern fremtid, med vores øjne, vores ører, vores dit og dat, kommer i denne situation, så bliver det aktuelt for os at opbygge en ny sansestruktur, som ikke hviler på det at se, på det at høre, på det at lugte, på det at smage og det at føle, som vi kender det. Men på nogle helt, helt andre ting, som vi overhovedet ikke har nogen idéer om, eller begreber om, eller noget som helst, fordi det har vi jo trygtigt ikke oplevet. Og fordi vi har set og hørt og lugt og følt og smaget til det uendelige. Alt, hvad der kan lade sig gøre på den måde, alt, hvad der kan, det er vi færdige med. Og derfor er det nødvendigt at opbygge en sansudrustning, der skaffer os en helt anden slags sansekvaliteter, en helt anden slags oplevelse, en synsoplevelse, en høreoplevelse, en smagsoplevelse osv. Hvad man vil kalde det, og hvad det hedder, og hvordan det former sig, ja, det er jo netop det nye i sagen. Det er jo netop det, der skal give mennesket en mulighed for at tåle sin evige tilværelse endnu et langt stykke tid. Og med den forudsætning der, som du kommer med der, så kan man egentlig sige, at,
at den oplevelsesform, hvor når vi oplever, ser, hører, lugter, føler smager, den har aldrig været der. Den er noget nyt i universet. Den er nyt. Den er speciel for os. Den er noget, og de andre væsener, som er beslægtet med os. Men der findes i universet væsener, der oplever på helt, helt andre måder, som vi ikke har meget idé om. Og man kan sige det på den måde, at den sanseudrustning, vi har, den har en vis levetid, den har en vis bærekraft, og når den når at være udlevet, så er det aktuelt at bygge ny op, og det sker så langsomt igennem den fysiske verdens processer. Og når den så er nået frem til en vis bærekraft, så bliver væsenet igen født ud af den fysiske verden, ind i den åndelige verden, og så kan det opleve den åndelige verden i lange, lange, lange tider med denne nye sanseudrustning. Men en dag vil den også være slidt op, og så bliver det igen aktuelt at opbygge en helt ny, som afviger fra begge disse to på en radikal anderledes måde, og sådan den ene gang efter den anden. Det er livets rytme, det er livets pulsslag, det er livets åndedræt, kan man sige. Det er at opbygge en sansestruktur som det ene, og så udnytte den som det næste, og slide den op, og når den er slidt op, så opbygge en ny igen, frem til at den er bæredygtig, og så udnytte den og slide den op, osv. Det er sådan set en anden måde at fremstille livets kredsløb på, og spiralkredsløb. Fordi sagen er nemlig den, at for hver gang sådan en sanseudrustning er slidt op og udlevet, så indebærer opbygningen af den nye, at livet bliver oplevet på et nyt og højere niveau. Og på den måde ser vi igen spiralkredsløbet komme ind i billedet. For menneskets vedkommende vil det vise sig på den måde, at når mennesket har udlevet den sanseudrustning, vi har nu, så vil den nye sanseudrustning være en sådan art, at den blandt andet medfører, at vi kommer til syne som klodevæsner. Som væsner af et sådan format, at det svarer til den klode, vi lever på. Og når den udrustning er slidt op, og vi igen får opbygget en endnu ny, som hviler oven på den gamle, så vil vi komme til syne på det fysiske plan som et væsen, der svarer til det, vi kalder et solsystem. Og når den igen er slidt op, så kommer vi til syne som et væsen, der svarer til det, vi kalder et mælkevejssystem. Og sådan hviler det ene system oven på det andet, og selvom det kan lyde fantastisk, så kan man i hvert fald godt sætte sig ind i, at det indebærer under alle omstændigheder en radikal fornyelse af livsoplevelsen. For det er jo klart, at kloden, den har jo hverken øjne eller ører eller smagsans eller noget, som helst af det, vi taler om, den har en helt anden måde at opleve på, som er lige så spændende for den, som det, vi kender til, er for os. Og det venter også en gang i fremtiden, og men det er selvfølgelig på en anden måde, end det kloden har i øjeblikket. Ja, for det vil aldrig gentage sig. Det vil aldrig gentage sig, det vil hele tiden blive fornyet. Og den, der til syvende og sidst har interesse i alt dette her, det er jo guddommen. Forstået på den måde, at alle levende væsener i universet, de er jo oplevelses- og skaberorganer for guddommen. De er jo dele af guddommen. Gud er et væsen, som er sammensat af alle de væsener, der eksisterer. Og alle væsener arbejder på Guds vegne, er celler og organer i Guds vældige struktur. Så det vil sige, at alt hvad vi oplever, det oplever Gud også. Alt hvad forskellige væsener der oplever, det oplever Gud også. Og for at Gud kan sikre sig en fornyelse i sin egen livsoplevelse, så er Gud nødt til at udskifte sanseapparaterne for de enkelte oplevelsesorganer efterhånden, som de bliver slidt op. Og det er det, vi oplever. Det er det, vi på vores plan oplever som passagen igennem kredsløbet med indvikling og udvikling. Med det at træde ind i livmoren, gennemgå en fosterproces der, altså den kosmiske livmor og gennemgå en fosterproces i form af evolution, træde ud af den, ind i den åndelige verden igen, og gennemløbe et udviklingsforløb, som så til sidst munder ud i et nyt indviklingsforløb osv. Det er livets store åndedræt, som også yang og yin-symbolet er udtryk for, med den lyser den hvide figur, der griber ind i hinanden. Der kan man sige, at den ene symboliserer indviklingens fænomen, hvor man forlader det åndelige og træder ind i det fysiske og gennemløber en proces der. Og det hvide, for eksempel, det så symboliserer det åndelige princip og udviklingen, hvor man træder ud af det fysiske og ind i det åndelige og gennemløber en proces der. Og sådan skifter det åndelige og det fysiske i forhold til hinanden. Den proces, som du ligesom giver udtryk for her, den skal vi jo nok hele tiden huske, hvor lang den er. For det er jo det, der er så svært ved os at egentlig forstå, hvilke fantastiske tidsepoker vi taler om her. Ja, ja. Det er jo nogle voldsomme tidsepoker. Ja, altså hvis vi tager den tid, som den fysiske evolution har stået på, ja, så drejer det sig om mere end 3 milliarder år. Hvor den første lange tid selvfølgelig ganske vist er knyttet til meget ydmyge stadier. Men ikke desto mindre, så er det sådan et udviklingsforløb, det drejer sig om. Og når det drejer sig om de højere organiske former, så opererer man med cirka en halv milliard år.
Det er den tid, der er gået siden livet nåede et stadium som glas, svampe og sådan noget, og så frem til det, vi kender i dag som mennesket. Men den periode, der så venter, når mennesket nu har fuldbyrdet sin udvikling, og det siger Martinus jo, at det er overraskende nok. Allerede i løbet af cirka 3.000 år, så vil mennesket have nået det stadium, hvor det får kosmisk bevidsthed, og så vil det gå relativt hurtigt med at forlade den fysiske verden, og dermed den kosmiske livmor, til fordel for det at tage ophold i den åndelige verden, og dermed genindtræde i paradisets have. Det er sådan en snibboldseffekt. Ja, det er en snibboldseffekt. Og den bærekraft, som det fornyede kendskab til det onde på den ene side, og den nye sansestruktur på den anden side, har den bærekraft, disse to ting har, er så umådelig, at mennesket vil kunne tåle at leve i den åndelige verden igennem flere milliarder år, med en stadig fornyet livsoplevelse til følge. Men altså, når der er gået tilstrækkeligt mange milliarder år, så er både fornemmelsen for det onde og den bærende sansestruktur, det er slidt op begge dele, og så skal det fornyes, og så er det nødvendigt at træde ned i trædenet. Men der er til den tid, når det er gældende, når denne kedsomhedens slange kommer ind i menneskets paradisiske tilværelse, så er der ikke noget, mennesket selv længes mere efter, end at få det hele fornyet og træde ud af det, som det nu kender, ud og ind til kedsomhed. Og det er dermed er mennesket motiveret for at træde ind i den fysiske verden på en sådan måde, at man kan sige, at det, at vi er her nu, det er en opfyldelse af de hedeste bønder, vi har kunnet formulere på det tidspunkt, hvor vi som Adam og Eva var klar til at blive fristet af slangen. At Gud har en fornyelsesproces igennem os. Kunne du uddybe det lidt? Ja, det kan man jo på den måde, at man netop i denne omstændighed kan se betydningen af det, hvor vi er inde på ved en tidligere lejlighed om de kosmiske skaberprincipper. Det kan man se bekræftet her. Fordi hvis man tænker på Gud som et væsen, der er det eneste, der eksisterer af sin art, så er Gud jo som sådan fuldstændig alene. Og helt ensom. Og helt ensom. Og hvis Gud vil have fornyelse i sin livsoplevelse, så må han hun, for det er jo ikke en han i virkeligheden. Det er et væsen, der har begge anlæg i sig, begge poler i sig. Så må guddomsvæsenet jo selv sørge for denne fornyelse. Og en forudsætning for, at det overhovedet kan lade sig gøre, det er jo, at Gud kan komme til at arbejde med sig selv på en måde, der fører til opfyldelse af disse behov. Og her er først og fremmest behovet for livsoplevelse. Og den måde, det i praksis er grebet an på, det sikres af netop det, vi var inde på tidligere om stof- og livsenhedsprincippet. Det er, at dette princip bevirker, at Gud som enhedsvæsen betragtet splittes op i en masse enkeltvæsener, en masse delvæsener, som alle sammen er forbundet med hinanden og med Gud på en sådan måde, at de virker på Guds vegne, at de tjener Guds formål, at de spiller rolle for Gud som skabe- og oplevelsesorganer på forskellige niveauer. Og det er alle de levende væsener? Det er alle de levende væsener. Det er livsenhederne. Ligegyldigt om det er en mikrobe, eller det er en galakse, eller det er dig, eller mig, eller planet, eller hvad det er. Og det, at verden er bygget op netop på den måde, at den er bygget op i enheder, levende enheder, det er en virkning af dette livsenhedsprincip, som altså samtidig indebærer, at Gud som enhedsvæsen betragtet har delt sig selv op i en masse enheder. Og formålet med dette, det er, at på denne måde sætter Gud sig selv i stand til at arbejde med sig selv, fordi det sker jo gennem dette, at Gud sætter delvæsenerne, altså de enkelte levende væsener, dem sætter Gud til at vekselvirke med hinanden, med det resultat, at delvæsenerne hver for sig får livsoplevelse ud af det, og samtidig så får Gud også livsoplevelse ud af det, fordi Guds livsoplevelse, den er jo sammensat af alle delvæsenernes livsoplevelse til sammen. Guds oplevelse er summen af alle delvæsenernes oplevelse. Resultatet af det er jo altså også, at alt er Gud. Der eksisterer ikke noget som helst, der ikke er Gud. Der eksisterer ikke noget ved siden af Gud, eller over Gud, eller uden for Gud. Og Gud omfatter alt, hvad der overhovedet eksisterer. Men formålet med Guds tilværelse er nøjagtigt det samme som formålet med det enkelte delvæsens tilværelse, nemlig at sikre sig livets oplevelse. Den definition, der gælder for livet og for det levende væsen, som vi var inde på med en tidligere lejlighed, nemlig at det er noget, der kan og vil opleve, den gælder også for Guds vedkommende. Gud er også et noget, der kan og vil opleve. Hvis nu vi alle sammen begyndte at se på og betragte livet på den måde, som nu netop denne teori gør sig til talsmand for, så vil vi jo altså pludselig opdage Gud i alle ting.
Det er klart, og det er jo netop det, der sker for det væsen, der får åbnet for sin intuition. Det er jo det, der udmærker kosmisk bevidsthed så enestående. Det er netop, at det uden videre gør, at man indser og gennemskuer, at alt, hvad man overhovedet står overfor, det er Gud. Et hvert eneste levende væsen repræsenterer Gud, er en projektion af Gud, er en personificering af Gud. Det indser man lige så klart og lige så indiskutabelt, som man med intelligensen kan indse, at 2 og 2 det er 4. Og det gør jo, at et sådan væsen, det kommer et helt nyt forhold til livet og helheden, både erkendelsesmæssigt, men også med hensyn til sin adfærd. Det indretter jo automatisk sin adfærd efter denne erkendelse, sådan at det straks begynder at overholde de sine spilleregler, der gælder for samlivet med guddommen. Også ud fra den betragtning, at man på denne måde sikrer sig selv det størst mulige og det mest ideelle udbytte af dette samspil med guddommen. Og hvorfor skulle man ikke gøre det, når det sker på en måde, der samtidig er til den størst mulige glæde og velsignelse for at hvert andet væsen, man kommer i berøring med? Det er jo en form for egoisme, man passende kan kalde altruisme. Det er, at vi kan forme idégrundlaget med hele vores fysiske verden som en livmor, som et organ i guddommens samlede organisme. Det gør jo altså, at denne del af den samlede guddomsorganisme ligesom er aflukket lidt. Man kan sige, at den er i passende form pakket ind. Det har en begrundelse. Ja, det er jo netop et lukket rum. Og det, altså, det er jo det, der er grunden til, at den fysiske verden er et lukket rum. Det er jo fordi, det der foregår i den fysiske verden, det er jo udtrykkeligt i meget vid udstrækning disharmonisk kendetegnet med vold og ved drab, og man æder hinanden osv. Og det er altså dermed helt andre tankeklimaer, eksistensklimaer, vilkår og betingelser, end der gælder uden for den fysiske verden, altså i paradisets have, i den åndelige verden. Der er det harmoni og livskunst og skønhed og visdom og højintellektualitet osv., det drejer sig om. Og for ikke at det, der foregår i den fysiske verden, skal forstyrre det, der foregår i den åndelige verden, så er den fysiske verden netop indrettet på en sådan måde, at det hele er lukket inde. At den er en lukket konstruktion, der rummer det hele i sig på en sådan måde, at det ikke kan, så at sige, høres ind i den åndelige verden. Ikke på anden måde, end det er muligt igennem netop bøndens princip. Bønden er netop også i denne forstand den varme linje fra livmoren igennem livmodervæggen, og ind til Guds primære verden, hvor de væsener optræder som på Guds vegne, bønhører mennesker og hjælper med hele udviklingen osv. Altså skytsånder, forsynet. Skytsænglene, forsynet, der netop spiller rollen som forsynet. Det er disse væsener, man kan anråbe gennem anvendelsen af bøndens princip, og de gør, hvad de kan, der hvor de er placeret for at hjælpe og assistere i den udstrækning, som det er nødvendigt, og som den enkelte skæbnesituation tillader det. Nogle lyttere kunne måske gå hen og få den absolut ikke rigtige tanke, at det er sådan en straffekoloni, som Australien, hvor man puttede alle de grimme fyre hen ind til, som om der er med dem i hvert fald. Men det er jo netop det, der er modsætning i denne tanke her. Det er jo netop, at det er en meget væsentlig del af guddommen selv. Ikke? Det er en meget væsentlig del af guddommen selv, og det er samtidig et område, som rummer mulighed for at opfylde lige så hede længsler og ønsker og behov, som der kan optræde i det øjeblik, man utrygtigt længes efter lyset, efter det åndelige, efter skønheden, efter kærligheden og alt det der. Så er den fysiske verden lige så godt et sted, der er indrettet til at imødekomme nogle behov, som den åndelige verden er det. Og godt nok går det ubehageligt til i den fysiske verden i masser af situationer. Ja, det er jo det gennemgående tema i den fysiske verden. Men det er ikke desto mindre et gode, at den eksisterer, fordi uden denne verden, så ville det ikke være muligt at forny oplevelses- og evnen i den åndelige verden. Så ville det ikke være muligt at forny og holde liv i evnen til at opleve den åndelige verden. Så derfor er det et gode, men netop fordi der er en masse ubehageligheder forbundet med dette gode, så kalder Martinus det også for det ubehagelige gode. Han kalder jo det hele taget smerten og lidelsen og ubehaget for det ubehagelige gode. Også ud fra den betragtning, at netop fordi det er ubehageligheder, der taler om, så er der sørget for, at væserne heller ikke slår sig til ro i livmoren endegyldigt,
men derimod drives til at engagere sig i deres egen udvikling, hvad enten de kender til denne udvikling eller ej. Bare det, at de er engageret i dette at overleve og klare frisag for sig selv i kampen for overlevelse, aktiverer de sig selv på en sådan måde, at de de facto deltager i udviklingen. Og der er jo det højst besynderlige, som er svært for folk at forstå, at denne lidelse og dette ubehag, det er ønsket. Men også, at der jo faktisk er nogen, der hjælper med at føre os ind i dette ønskes fuldbyrdelse. Jeg tænker her på, at vi i sidste udsendelse beskæftigede os med verdensgenløsningsprincippet, hvor vi havde åndelige vejledere, der kom og hjalp os. Men som sådan kan man jo også finde andre vejledere, som kan hjælpe os til at komme ind i lidelsen. Ja. Jo, Martinus opererer jo med begrebet mørke verdensgenløsere, og det er en kategori af væsener, som udmærker sig ved at være de førende, enten det nu er dyr eller mennesker, men altså specielt inden for menneskeheden. Når dyret når menneskets udviklingstrin, så er det disse mørke verdensgenløsere, der træder ind på scenen som væsener, der i særlig høj grad personificerer de idealer og normer, som gælder for den størst mulige overlevelsesevne i den fysiske verden. Og dermed bliver de forbilleder, altså moralske forbilleder for alle andre, med hensyn til det at praktisere overlevelse. Og ved at spille denne rolle, er disse væsener med til at fremme udviklingen, er med til at fuldbyrde hele det projekt, som den fysiske verden er rammen om, og er bestemt til at skulle befordre. Kun den stærke har ret til at leve. Ja, det var jo Hitlers valgsprog. Kun den stærke har ret til at leve. Det kan jo falde åndeligt interesseret vældig svært at se disse væsener som guddommens hjælpere. Ja, men de er jo netop guddommens hjælpere til at få det mest mulige ud af situationen, sådan som den er indrettet. Og hvis man igen tager hensyn til, at et hvert væsen, der befinder sig i den fysiske verden, utrygtigt selv har ønsket at komme her, velvidende, hvad det er for nogle forhold, der gælder her, jamen så er det jo også godt, der er væsener, der virkelig kan få gryden til at koge, altså der virkelig kan sætte gang i tingene og få den fysiske verden til at vise sine muligheder i fuld skala. Og det er det, disse mørke verdensgenløsere har til opgave. Og et moderne eksempel på en sådan mørk verdensgenløser, det er faktisk Hitler. Mm. En skikkelse som Hitler, eller også en skikkelse som Stalin, eller Pol Pot for den sags skyld. Altså disse væsener, som kan flamme folk op til et rasende behov for at udfolde det drevende princip, for at derigennem at overleve selv, og skaffe sig selv fordele, og skaffe sig selv begunstigede situationer og privilegier osv. Det er, uanset til hvilken tid vi taler om dem, mørke verdensgenløsere, fordi de får det mørke, det onde frem i mennesket, så meget som det overhovedet kan lade sig gøre. Og derigennem så nedkalder de implicerede mennesker på den ene side lidelseserfaringer over deres egne hoveder, og dermed belæringer af dem selv med hensyn til forskellen på godt og ondt, på en sådan måde, at det kan de ikke unddrage sig indtrykket af. Og gennem alt dette befordres det enkelte menneskes udvikling på den måde, at så snart det møder det ubehagelige, så spørger det sig selv, hvordan kan det undgå det? Og i lange, lange tider bliver man nødt med at tro, at det er bare ved at slå de andre ned, man selv overlever, at man selv skaffer sig goderne, at man selv klarer frisag og så videre. Men det, der er meningen med hele undervisningen, det er at føre mennesket frem til en dag at indse, jamen det er jo lige omvendt. Kun ved at hjælpe de andre, kun ved at leve sit liv for de andre, skaber man de bedst mulige betingelser for sig selv. Det er en meget svær lektie at få lært. Og den bliver ikke lært, før alt det menneske, der udlevede, som har rødder tilbage på det tidspunkt, hvor Adam og Eva lød sig friste af slangen til at spise af kundskabens træ. Alle de behov, der i virkeligheden var opsamlet der, som var potentielt til stede der, som følger den situation, der var opstået, alle disse behov, de kommer til fuld udfoldelse og bliver totalt udlevet i den fysiske verden på grund af de forhold, der gælder der. Og først i det øjeblik, de er udlevet, vil mennesket jo blive moden for at tænkes i nye baner, og det i så høj en grad, at det også en dag vil få blik for det logiske i, at kun ved at være til glæde og velsignelse for de andre, kan man skaffe sig selv den sande lykke. Og det er jo gennem dette, at man også får føling med pointen i skæbneloven, der siger, at som man sår, kommer man også til at høste. Og der er det jo klart, at hvis man sår godt for andre, så kommer man jo også til at høste godt for sig selv.
Men det er svært at indse det, og så længe det ikke er indset tilstrækkeligt, så bliver man jo ved med at prøve det andet, indtil det omsider går op for den enkelte. Jamen det dur altså ikke. Det dur ikke. Hvor indlysende snusfornuftigt det indser ud fra den første betragtning, så dur det ikke. Vi må i gang med det andet. Og det er jo det, det er jo der, mennesket står i dag på skillevejen faktisk. Og det store krav, ja, det går jo faktisk uhyggeligt langt i sit krav til det går meget langt, men også bare det, at man begynder at få øjnene op, og netop golfkrigen, der er overstået, er jo et klart eksempel på, hvordan netop de konflikter og kriser og lidelser, der kommer ud af, at man prøver den gamle metode, ja, det duer at det får det efterhånden til at gå op for mennesket, at det duer ikke, fordi man indser jo, at golfkrisen har nogle årsager, som man kan føre tilbage til misbrug af forskellige arter, og hvis man vil have undgå sådan en konflikter i fremtiden, så er man nødt til at etablere en ny verdensorden, som det hedder. Og det er netop interessant, det begreb, en ny verdensorden. For det er jo nemlig utryggeligt en orden, hvor man i modsætning til det, der gælder for den gamle verdensorden, begynder at være til nytte for hinanden, begynder at hjælpe hinanden, begynder at understøtte hinanden, begynder at afvige fra, at det kun er de stærke, der har ret til at leve. Det er en verdensorden, hvor det med Kennedys ord gælder, at det var ønskeligt, om de stærke blev retfærdige, og de svage blev stærke, for så ville der blive retfærdighed til alle. Ja, og det ultimative i denne her ligger jo så dybest set i at kunne elske også de mørke verdensgenløsere. For ellers så er det jo ikke vejen til al kærligheden, altså den totale kærlighed. Det er jo helt og det er jo nok det allersværeste det punkt klart. For mange mennesker i dag at kunne elske Saddam Hussein og Stalin og Pol Pot og det er jo klart. Eller i det mindste forstå og respektere. Men det er jo ikke mere fremmed for den religion, vi her på disse breddebrædder bekender os til, end at Jesus har sagt, at det er mennesket skal elske sine fjender og bede for dem, der hader forfølger en og så videre. Nu har vi jo ved flere lejligheder talt om dette at forny sanseorganerne og sansestrukturen ved at komme ind i livmoderen, ind i det lukkede rum, ind i den del af Guds organismes organ, som livmoderen er. Men sådan rent praktisk, teknisk, hvordan forny? Hvad kan det blive til? Nå, hvad det bygger på? Ja. Ja. Jo, altså, vi ser på den fysiske verden som Guds livmoderorgan. Det er det, vi er enige om. Ja. Yeah. Og når det drejer sig om teknikken bag denne fornyelse af livsoplevelsesevnen, altså af sanseevnen, så er der to muligheder, som man kan gribe fat i, og som begge to bliver udnyttet. Den ene, den består i at ændre ved konstruktionen af de ydre sanseorganer. Og den anden mulighed består i at ændre ved de programmer, som bearbejdningen af sanseimpulserne hviler på, som styrer denne bearbejdning af sanseimpulserne. Det er nemlig sådan, at sansningen den ikke kun er knyttet til selve de ydre sanseorganers virksomhed, f.eks. øjne, ører osv. Bag ved disse ydre sanseorganer, der er der en kompliceret organisk struktur, som varetager bearbejdningen af sanseimpulserne på en sådan måde, at det bliver til en nærmere bestemt oplevelse for væsenet. Og det har vi jo haft en hel udsendelse om faktisk her, ja, i serien, og kan henvise til den, hvis folk ønsker at, ja, gå lidt dybere ind, ja, i den. Men den fornyelse, der så finder sted. Ja, altså den viser sig jo på den måde, at væsenet bliver genstand for, man kalder det jo sansekvaliteter, det som livsoplevelsen er bygget op af. Sådan noget som rødt og gult og grønt og surt og sødt osv., det er jo, hvad man forstår ved sansekvaliteter. Og det bliver resultatet af det, i det man må forstå, at man jo drager begge fornyelsesmuligheder i anvendelse, når det drejer sig om at forny sanseevnen. Det består både i, at der bliver opbygget fuldstændig nye ydre sanseorganer, og samtidig så bliver der lavet om på de programmer, som forestår bearbejdningen af sanseimpulserne. Og resultatet, det bliver altså fuldstændig nye sansekvaliteter, og der gælder det jo, at vi kan sådan set ikke rigtig sætte noget navn på dem, fordi de er jo lige så fremmede for os, som farven rød er fremmed for et menneske, der er født blind og aldrig har kunnet se. Der er nyt af det, vi kan jo ikke forklare, hvad noget så elementært som rødt det er, eller grønt, eller gul, eller blåt, for den sags skyld. Og det samme gælder med hensyn til de nye sansekvaliteter, som det er sådanne
indre sanseorganers opgave at formidle. Vi kan egentlig kun tale om dem på en ubestemt måde, fordi vi er ikke i stand til at sætte noget navn på dem eller forklare, hvad oplevelsen rent faktisk består i. Det er jo netop der, det er jo ved denne side af sagen, at fornyelsesmuligheden er knyttet. Det er jo denne side af sagen, fornyelsesmuligheden er knyttet til. Det, som står fast, det er altså, at det indebærer en så radikal ændring af hele virkelighedsoplevelsen, at det kan siges at være en fornyelse af sådanne dimensioner, at væsenet kan basere sin livsoplevelse og eksistens på det i utalte årmillioner, hvis ikke årmilliarder. Vi kender allerede nu nogle afvigelser, sådan rent praktisk set. Ja, det har vi også været inde på tidligere, altså, men for ligesom at konkretisere, hvad det handler om, så er det jo sådan, at hvis man tænker sig det indgreb i den ydre sansestruktur, der kan blive tale om, ja, så kan vi jo henvise til dette, at der er jo væsener, der lever her i vores verden, som oplever denne verden på en helt anden måde, fordi de har fået udviklet helt andre ydre sanseorganer, end for eksempel mennesket har. Og der har vi jo tidligere talt om flagermusen, der hører sig til den virkelighed, som vi mennesker overvejende ser os til. I det flagermusen jo har udviklet sin høresans på en sådan måde, at det medfører en virkelighedsoplevelse, der er lige så minutiøs og detaljeret gennem hørelsen hos flagermusen, som der er tale om for menneskets vedkommende, når det ser verden. Vi har talt om nilgeden, der jo har den såkaldte elektriske sans. I det nilgeden gennem et særligt organisk arrangement omgiver sig med et elektrisk felt, som reagerer på alle genstande, som nilgeden kommer i nærheden af. De påvirker feltlinjerne på en sådan måde, at det fører til en speciel form for oplevelse for nilgeden. Men helt nøjagtigt, hvordan nilgeden oplever dette, det er der jo ingen, der ved. Det er jo nilgedens private hemmelighed. Man kan ikke undgå at komme til at tænke på, hvor meget af dette livmorprojekt, der i virkeligheden er, skal vi sige, håndteret på forhånd, klaret på forhånd, sat i scene på forhånd, og hvor meget der mere eller mindre sker af sig selv. Vi ved jo fra vores egen livmor, altså fra kvindernes livmor i hvert fald, at det er en instinktiv, fastlagt, automatisk proces. Og hvis vi nu skal drage den sammenligning, som vi jo gør ved at sige livmor her, så må vi jo så egentlig måske vende os tilbage til den åndelige verden, før projektet, eksperimentet egentlig startede. Og så spørge os selv, hvordan blev projektet til? Ja. Og i så fald, hvor meget af projektet er forudbestemt? Ja. Så hvis vi tager den første ting først, hvordan blev projektet til, så skal vi jo vende os tilbage i spiralkredsløbet. Ja. Vi skal flytte os fra salighedsriget til guddommen i verden, og måske helt frem til visdommens rige. Ja, og der skal vi prøve at se, om vi måske kan lige kortlægge eksperimentets baggrund. Ja, og det som ligesom kan tegne skabelonen for det, det er jo netop den viden, vi har om, hvordan en almindelig fysisk, biologisk fosterproces foregår. Fordi der er det jo tale om, at foster, det udvikler sig, den udvikling af foster, der finder sted i livmoderen, den er jo styret af generne, rent fysisk. Og på samme måde som det her tilfælde, så er der også et sæt styringsmekanismer, der styrer udviklingen igennem hele evolutionsforløbet. Altså det, jeg lige nu nævner, det er jo det enkelte liv, som det fuldbyrder sig gennem en fosterproces, når et nyt menneske det dannes. Ja. Men her hvor vi taler om hele dette evolutionsforløb, set som en fosterproces, der må man forstå, at bag det er der også en styringsmekanisme. Der er også noget, der svarer til generne, bare på et overordnet plan. Og det er jo de implicerede væseners talentkernebeholdninger, altså det de har i deres skæbneelementer. Disse mange talentkerner, og de er jo blevet opbygget af væsenet selv i livet med andre væsener i de høje åndelige verdener. Og der har vi jo lært disse at kende som specielt visdomsriget, hvor intelligensenergien kulminerer, og den guddommelige verden, hvor intuitionsenergien kulminerer. Det er specielt under opholdet disse to verdener, at væsenet gennem sin beskæftigelse med livskunst, gennem sin beskæftigelse med at underholde sig selv og sine medvæsener, at væsenet der gennem denne beskæftigelse opbygger et sæt talentkerner, som senere får betydning for det som grundlaget for den indviklingsproces, som evolutionsforløbet også er ens betydende med.
Og disse talentkerner, de spiller for denne indviklingsproces, og dermed hele evolutionsforløbet den samme principielle rolle, som generne spiller for det lille foster, der i det enkelte liv bygges op i en kvindes livmor eller et hunddyrs livmor. Så man kan sige, at hele den fysiske verden har også sin genpulje. Ja, det har den jo. Det har den jo. Og bagved den er der altså så denne talentkernepulje. Og den er jo en sådan art, at den bestemmer evolutionsforløbet til at foregå inden for nogle fastlagte rammer, hvor der godt kan improviseres, men altså hvor selve hovedkursen er lagt fast, sådan at man kan sige om den verden, for eksempel den klode, vi lever på, at den har ikke alene ret til at se ud, som den gør, men den har også til en vis grad pligt til det. Materialisterne, altså evolutionsteoretikere, som kun ser på evolutionen som et fysisk fænomen, de opfatter jo sagen på den måde, at verden har udelukkende ret til at være, som den er, men ikke nødvendigvis pligt til det. Det er jo blandt andet sagt af en fransk molekylærforsker, der hedder Jacques Monod, på en meget stærk måde, i det han henviser til en række faktorer, som gør, at en vis ubestemthed kommer ind i billedet på en sådan måde, at verden, som vi kender den i dag, godt kunne, hvis andre faktorer havde kommet til at spille ind med et tilfælde, så kunne den verden, vi kender i dag, godt have set anderledes ud. Det imødegår Martinus under henvisning til den rolle, talentkernerne spiller for hele evolutionsforløbet. Altså under henvisning til, at der bag dette evolutionsforløb er et sæt åndelige kræfter, som styrer hovedgangen i det. Og det foregår på den måde, at hele denne talentkerne masse, som nu må vi jo tage i betragtning, at denne evolution, den befordres jo ikke bare et enkelt væsen. Der er jo tusinder, altså der er jo masser af mennesker for eksempel, der er med i den. Der er masser af dyr af forskellige arter, der er med i den. Og alle sammen har de ikke alene andel i evolutionen, men de har også medansvar for den oprindeligt, fordi de har alle sammen en fortid, hvor de har taget del i projekteringen af hele dette forløb. Altså kan man sige, at de væsener, som er i den fysiske verden, har selv været med til at skabe det? De har selv været med til at forberede det. Og det, der i praksis styrer forløbet, når processen er gået i gang, det er jo altså disse talentkerner. Og det sker i praksis på den måde, at de giver anledning til opbygningen af et stort felt, et stort kraftfelt, åndeligt kraftfelt, hvad man kunne kalde det, et paragenetisk kraftfelt. Og det vil sige et kraftfelt af åndelig natur, der har en skabende indflydelse. Dette vældige åndelige kraftfelt, det overlejer den i begyndelsen fuldstændig uorganiske fysiske verden på en sådan måde, at de vilkårlige processer, der der finder sted, selvfølgelig under de fysiske naturlovs indflydelse, disse vilkårlige processer, de ledes efterhånden ind i nogle ganske bestemte mønstre og spor, og med det resultat, at fra den fysiske verden var rent uorganisk, så gennem en lang række mellemtrin omformer den sig for en stor del vedkommende til at blive organisk. Og dermed får det nye liv fodfæste i livmoderen. På den måde bliver det plantet ind i livmoderen. Det sker ved hjælp af dette paragenetiske kraftfelt, hvis struktur igen er bestemt af den talentkernebeholdning, der opretholder det. Fordi dette kraftfelt, det er i virkeligheden udstrålingen fra hele denne talentkernemasse. Og det er lige der modsætningen er til materialistens, hvad skal vi sige, tilfældighedsprincip. Ja, netop. Og netop fordi der er dette kraftfelt, så er det ikke rigtigt, at naturen har ret til at se ud, men ikke pligt til det. Den har tværtimod både ret og til en vis grad pligt. Og når Martinus nøjes med at sige til en vis grad pligt, så er det fordi, at der er lagt nogle marginaler ind i hele dette projekt på en sådan måde, at der kan improviseres i henhold til de ydre betingelser og skiften, som kan finde sted i det kloden jo. Den er jo selv inde i et evolutionsforløb, og det kan godt svinge inden for nogle grænser, og hvis ikke der var taget højde for disse grænser, så kunne disse evolutionsforløb, som dyrene og mennesker osv. er inde i, de kunne godt blive hæmmet på en sådan måde, at de ikke kunne forløbe frit. Så derfor så er der en vis margin for det, som tillader improvisationer i et vist omfang, og det er netop derfor, at Martinus siger, at verden til en vis grad har pligt til at se ud, som den gør. I hovedsagen har den, men der er mange detaljer, som der ikke er fastlagt på forhånd, sådan at verden er ikke bare en stereotyp gentagelse af det projekt, som er forberedt. Men uanset dette, så under hele forløbet er de væsener, der er impliceret i processen, de er jo så genstand for påvirkning udefra fra
de er genstand for erfaringspåvirkning på en sådan måde, at det også imødekommer det andet formål med hele processen, nemlig at forny deres kendskab til forskellen på godt og ondt. Og det er jo noget interessant at tænke på, at det, som slangen siger til Eva, da hun i første omgang protesterer mod at overtræde dette forbud, det er jo, at den beroliger hende med, altså Gud har godt nok sagt, at den dag du æder træet, der skal du visselig dø. Men slangen beroligheden med at sige, at det er godt nok rigtigt, men du skal ikke dø rigtigt, du skal bare dø døden. Og når Gud overhovedet har indført det forbud, så er det fordi, at han ikke risikerer, at mennesket får indsigt i forskellen på godt og ondt, som han selv har underforstået. Og det havde mennesket på det tidspunkt ikke, denne indsigt i forskellen på godt og ondt. Det kendte kun til godt. Og det er jo ud af dette faktum, at hele processen har sin årsag. Den lille margin, du taler om, som man kan sige er overraskelsesmomentet i hele eksperimentet, er vel egentlig også det, der giver guddommen chance for at opleve noget andet. Altså selvfølgelig ved jeg godt, at hele projektet er jo noget andet. Ja. Men der er jo også så en lille overraskelsesmoment i den. Altså om der nu bliver flødeskum, eller der bliver A38 på gagen. Det vil jo vise sig altså i forløbet. Altså groft sagt kan man godt sige det. Så ja, meget. Det er selvfølgelig ja. Firkantet stille op. Men det skal så samtidig tilføjes, at det er uhyre underordnet med hensyn til disse improvisationer. Det er ikke noget, der lægges vægt på. Det er bare udtryk for en tolerance på processen, sådan at den ikke kan blive afsporet af nogle hændelser, som ikke lige passer sammen med projektet, som det er fastlagt. Derfor så er der lagt nogle marginaler ind, som gør, at der kan improviseres. Men selve disse improvisationer er underordnet set i forhold til det, der er hovedformålet med det, nemlig at væsenerne får en bestemt klassisk erfaringsdannelse på nogle ganske bestemte betingelser, og det er jo her ikke mindst ubehagserfaringer, det der er sådan. Og samtidig så bliver denne sansestruktur bygget op i hovedsagen på en sådan måde, at væsenet når frem til et resultat, som der er taget højde for på forhånd. Og der må det igen siges, at det ikke er så meget, hvad væsenet oplever undervejs, når denne sansestruktur bygges op. Det er ikke så meget det, der er det helt væsentlige ved sagen. Det er derimod at få opbygget en sansestruktur til en sådan bærekraft, at den kan overføres til den åndelige verden, og der danne grundlag for opbygningen af en stadig større bevidsthed på væsenet. Fordi bevidstheden, der er afgørende, og selve grundlaget for denne bevidsthedsskabelse, det er jo alle de erfaringer og indtryk, som man kan få i kraft af sine sanser. Så sanserne, de er et middel til at nå det egentlige mål, nemlig at opbygge en bevidsthed, som så ovenikøbet på et tidspunkt får status som kosmisk bevidsthed, hvorved der åbnes op for alle de oplevelses- og erkendelsesmuligheder, som den åndelige verden byder på, set i relation til det modtagerapparat, væsenet har fået til rådighed, i form af den nye sansestruktur. Så man kan sige, at det er ikke så meget fosterets udvikling, der er det interessante, men det er barnet. Det er barnet. Det er jo det væsen, der kommer ud af fosterprocessen. Og det er jo først, når væsenet er født ud af livmoderen, at det egentlige liv begynder. Og sådan gælder det også for mennesker, dyr, planter osv., der er på vej i den store fosterproces, vi kalder evolutionen. Altså hele dette fosterforløb, det er jo vigtigt i sig selv selvfølgelig, men det er ikke noget mål i sig selv. Målet er at føre væsenet frem til at kunne blive født ud af livmoderen, underforstået ud af den fysiske verden, og ind i den åndelige verden, og der begyndte det egentlige liv, det voksne liv, det kosmisk voksne liv, som jo netop udmærker sig ved, at man har kosmisk bevidsthed til rådighed. Det er jo et stort forløb, vi sidder og taler om nu. Det er jo et vældigt forløb. Det er jo hele den fysiske verden, lige fra dens mindste start, geologisk set, og helt frem til, ja, i sidste ende, en eksplosion af samme, eller en frigørelse fra den, i hvert fald fra det enkelte væsen. Der var engang en historie, som blev fortalt, som egentlig illustrerede så godt det, og det var som bekendt en eller anden, der gik her på jorden for 2.000 år siden, som jeg plejer at sige. Jeg lignede sådan om den fortabte søn. Ja. Ja. Jo, for man kan jo sige, at samtidig med, at det er sandt, det som har været bragt frem indtil nu, så gælder det jo også, at det er jo ikke væsenet, som Adam og Eva, der overtræder forbuddet og begår syndefaldet, træder ud af den åndelige verden og ind i den fysiske verden. Det har til følge, at de mister den kosmiske bevidsthed, de var i besiddelse af dengang. Og da kosmisk bevidsthed er forudsætningen for at kunne erkende Gud, så er det samtidig ensbetydende med tabet af den viden om Gud, som de sad inde med på det tidspunkt. Og resultatet bliver jo, at væsenerne under forløbet i den fysiske verden, som en særlig skærpende omstændighed, må opleve alle disse prøvelser uden at være direkte dagsbevidst i Guds eksistens.
Og det er jo det, der på et tidspunkt giver anledning til, at mennesket kan fortvivle og mene, at alting er formålsløst og meningsløst, og dets liv har ikke nogen mening, og så videre, og så videre. Ikke det så mindre, så er der tale om, at processen i sit mål har dette at føre væsenet tilbage til den kosmiske bevidsthed, som gør det bevidst i Guds eksistens igen. Og det vil sige, at man kan også tale om processen som en vandring bort fra Gud, der på et tidspunkt førte ud i det yderste mørke, og derfra der gradvist førtes tilbage til guddommen. Og væsenet i det yderste mørke, det er sådan set mennesket, som vi kender det i dag, som jo netop ved sin ateisme og gudløshed og irreligiositet og så videre, og sin hele tvivl om det åndelige eksistens, sin materialisme og så videre, det er sådan set væsenet i den position, hvor det er længst borte fra guddommen, hvor det ovenikøbet benægter Guds eksistens, eller hævder, at Gud er død, eller hvad man ellers skal finde på at sige. Og æder med svinene. Og æder med svinene, på den måde er mennesket jo i masser af forhold fornedrer sig selv, fordi det ikke længere ser på sig selv som et væsen, der lever under ansvarlighed over for et andet højere væsen end det selv, men tror, at det kun har sig selv at tage hensyn til. Og det er jo netop det, Jesus har fremlagt i lignelsen om den fortabte søn, for det karakteristiske for den lignelse er jo, at den starter med, at denne søn, han beder om at få sin arvelod udbetalt, og med denne drager han bort fra det fædrene hjem og lever sig sit liv for sig selv, og lever det på en sådan måde, at han efterhånden bortdyder denne arvelod, og havner i en større og større elendighed, der jo kulminerer med, at han så kommer til at æde med svinene. Og der kommer han så i tanke om, hvor godt han havde det i det fædrene hjem, og derfor tænder jo så et ønske i ham om at komme tilbage til det. Og han gør så de anstrengelser, der skal til for, at han påbegynder en rejse tilbage til det fædrene hjem. Og der lyder det så, at faderen har set ham på lang afstand og sender sin tjener ud for at tage imod ham, og han er tilgivet osv. Og det er sådan set netop en lignelse, der forklarer hele dette forløb. Fordi sønnen på det stadie, hvor han beder om at få sin arvelod udbetalt, det er netop væsenet, der er klar til at begå syndefaldet og træde ind i den fysiske verden, og hvor det medbringer hele den bagage af talentkerner, det har for sit ophold i den guddommelige verden, i det samliv med guddommen. Det er dets arvepart. Og den arvepart bortyder det så i en vis forstand, på den måde, at til arveparten hører jo også det, at væsenet er bevidst i guddommens eksistens. Og netop denne side af arveparten bortøder væsenet under sit forløb igennem den fysiske verden. Mens det så til gengæld beholder en anden del, nemlig talentkernebeholdningen, som jo styrer hele det evolutionsforløb og sikrer, at det bliver på skinnerne, om jeg så må sige. Men netop det, at det bortøder den del, der er ensbetydende med bevidstheden om Gud og Guds væren og indflydelse, det er jo det, der fører væsenet frem til at fornedre sig selv på en sådan måde, at man kan sige, at det befinder sig i det yderste mørke og hvor det æder med svinene. Og det her, når man tænker på, hvordan mange mennesker lever deres liv netop i den yderste fornedrelse, i afhængig af stoffer og alkohol og alt muligt forskelligt, som jo kun har den ene virkning, at det ødelægger dem mere og mere, og ødelægger deres evne til at se noget godt i livet osv., det er jo virkelig den fortabte søn i det yderste mørke. Og hvis man overfører det på menneskeheden som helhed, så kan man så sige, at det stadium, hvor den fortabte søn kommer til at tænke på faderen og længes tilbage, det er jo netop mennesket nu, som begynder at erkende, at hele den måde, det lever på, hele den måde, de har indrettet sig i verden på, at det er i bund og grund forkert, og det længes efter anvisning på en ny måde at gribe tingene an på, sådan at det kan begynde at tage de skridt, der skal til, for at det kan bevæge sig tilbage til faderens bolig. Og det er jo netop mennesket, der i sin nyreligiøse indstilling interesserer sig for de åndelige spørgsmål på ny og er parat til at tage afstand fra de materialistiske forkyndelser osv. Og som er parat til at forsage sig selv i et vist omfang, hvis det er det, der skal til for, at det kan begynde at betræde vejen tilbage til den lyses verden. Det er mere eller mindre dunkelt aner, og i hvert fald får forkyndt gennem de religioner, som findes, at det har været tilknyttet for lang tid siden. Og verdensgenløserne kan så ses som den tjener, faderen sender ud for at tage imod den fortabte søn på det tidspunkt, hvor han begynder at være moden til at vende tilbage. Og det er, fordi verdensgenløseren spiller jo rollen som det væsen, der viser vej tilbage til faderen, der viser vej gennem de anvisninger på, hvordan man skal gribe sit liv an, for at det kan komme i pagt med livets love på en sådan måde, at der er håb om, at mennesket igen kan blive bevidst i Guds virkelighed. Og på det grundlag vende tilbage til den paradisens verden, som det har forladt,
og det vil sige at give anvisning på de ting, der skal overholdes, for at den kosmiske bevidsthed kan blive generobret, kan blive genetableret. Med et nyt sansesæt. Men altså med et nyt sansesæt, for det er jo pointen i det, bag ved det hele. Men altså, hvis man nu bare nøjes med at tænke på selve den lignelse, så er det handler om, som tjeneren i form af verdensgenløseren har til opgave at genetablere, det er jo netop den kosmiske bevidsthed. Og der kan man jo sige, at ikke mindst en skikkelse som Martinus i høj grad er på banen som en faktor, der kan medvirke til dette. Fordi interesserer man sig for hans verdensbillede på en måde, der fører til en praktisk virkeliggørelse af de idéer, der ligger i det, ja, så er det ensbetydende med at optage en tilværelse, som mere og mere bliver i overensstemmelse med de spilleregler, der skal til, for at kosmisk bevidsthed kan genopstå hos den enkelte, og dermed føre en tilbage til den verden, man har forladt. Du skriver i din bog, Livet og det lukkede rum, menneskets religiøse evolution gennemløber sædvanligvis tre stadier. Det tror på Gud, det tror ikke på Gud, og det er Gud. Ja. Og det er jo netop en fase, vi befinder os i nu, kan man sige. Vi er på vej fra, det tror ikke på Gud, ja, til at det begynder at fornemme, at der er et eller andet, ja, der, som vi vil stille om at kigge lidt nærmere på. Akkurat. Og det er jo sådan set kvintessensen i Martinus' budskab, kan man sige. Det er, at alle levende væsener er repræsentanter for Gud. Er timelige læmeliggørelser af guddommen. Timelige, vel at mærke, i fysisk forstand. Det er jo sådan set hans hovedbudskab, og på det punkt, der falder han jo nøje sammen med Mester Eckhart, hvor det også var hovedbudskabet hos ham, at ethvert menneske er en del af Gud. Nu har du omgået Martinus der, omgikket ham meget i en lang, lang periode, og er ligesom blevet koget ind i, hvad skal vi sige, i den tankegang, som jo blandt andet det du her... Du mener måske, at der er indoktrineret? Ja, det er vel ikke helt forkert. Nej, det er du har forkert. Det smagt er... godt, ja, på det, ja, og længe, ja, ja, og det er blevet din smag. men nu er det faktisk sådan, at du skrev jo denne bog, Livet og det lukkede rum, og du skrev noget meget morsomt i den første del af den, altså helt foran, der skriver du, tilegnede min far med tak for en række udfordrende samtaler af afgørende betydning for dette arbejdstilblivelse. Er det sådan, at tanken om livmoderen og den måde at opfatte hele guddommen på, virkelig har et budskab til alle mennesker? Eller er det sådan, at der er nogle bestemte grupper af mennesker, som vil, skal vi sige, bare spise den og gufte den i sig, og nogen, der vil tygge lidt mere over den, og nogen, der vil helt afvise den? Og i på hvilken måde dannede for eksempel din far en god sparringspartner for dig? Ja. Altså, allerførst så vil jeg gerne lige med hensyn til relationen til Martinus mane det synspunkt tilbage, at der skulle være tale om indoktrinering. Jeg indførte det jo selv, men det er der nemlig ikke tale om, og det er så meget mindre, som til trods for, at jeg har fået undervisning i en årrække hos ham, så har denne undervisning altid formet sig på den måde, at jeg selv måtte stille spørgsmål. Martinus har aldrig nogensinde taget mig ved armen og sat mig hen og sagt, så nu skal jeg gennemgå dit eller dat for dig. Nej. Det har aldrig nogensinde sket. Det har altid kun været, når jeg selv havde nogle spørgsmål, så var han klar til at svare på dem og diskutere tingene. Og det var jo ud fra den betragtning, at kun det, man virkelig har spørgsmål til, har man brug for svar på, som sidder fast. Og det viser jo også at være rigtigt. Så på den måde har undervisningen været formet af den takt, i hvilke mine egne spørgsmål opstod. Og jeg kan tilføje at sige, at de spørgsmål, der var brændende hos mig, dengang jeg mødte Martinus arbejde, det var jo i alt væsentligt dem, der er besvaret i Livet og det lukkede rum. Ja. Så den bog, der er den sidste, jeg har skrevet, og måske også bliver den sidste, jeg kommer til at skrive, den rummer kvintessensen af det, der var brændende i mig som spørgsmål til livet. Og jeg har jo så senere erfaret, at det er jo i hovedsagen de spørgsmål, der er brændende i alle mennesker, som ikke sidder trygt forankret i en eller anden trosreligion, som de er så overbeviste om, at de ikke har nogen væsentlige spørgsmål til livet. Og dermed kan jeg så svare på det næste spørgsmål, du kom med, om det er alle mennesker, der vil gå for dette paradigme her, som dette livmoderparadigme. Og det er det jo på ingen måde, og det har jo også vist sig, at der er modstandere imod det. Men sådan som jeg har forstået tingene, og som jeg har forstået Martinus' arbejde, så er der for mig selv ingen tvivl om, at denne fremstilling af tingene, den rammer virkeligheden meget, meget præcist.
Og set under den synsvinkel, så er jeg helt sikker på, at før eller siden vil alle mennesker blive nødt til at acceptere den. Så hvis vi tager fremtiden i betragtning, og ikke mindst evigheden i betragtning, så er jeg helt sikker på, at alle mennesker på et eller andet tidspunkt vil acceptere den. Både fordi det er en helt igennem konsistent forklaring, fordi den rummer en vældig moralsk udfordring, og fordi den giver sig ud for at være en aftegning af virkeligheden, som den rent faktisk er. Altså at være en virkelighedsbeskrivelse. Og hvis det er en beskrivelse af virkeligheden, og man tager hensyn til, at vi alle sammen er bundet til virkeligheden og ikke kan komme fri af den, så må det jo også være i alles interesse at få kendskab til denne virkelighed på en sådan måde, at man ikke alene kan forlige sig med den, men også begynde at arbejde sammen med den på en harmonisk måde. Og set under den synsvinkel, der er jeg helt sikker på, at dette livmoderparadigme, det vil have bud til overhovedet alle mennesker, uanset hvor de står i dag, hvad de tror på i dag osv. Og samtidig er det jo et meget, hvad skal vi sige, visionært, antageligt og letfatteligt billede, at hele den fysiske verden, vi lever i, og hvor det gælder, at de fleste mennesker, de ser med undret på, at de er i denne verden. Og ikke mindst, hvis de tror på, at der samtidig er en åndelig verden, så kan man jo spørge, hvorfor i verden er vi så her, og ikke i den åndelige verden, der er langt bedre end denne her. Og ikke mindst, at hvis der er en alkærlig Gud, der samtidig er almægtig og alvidende, hvorfor er vi så ikke placeret der, men tværtimod her? Alle disse spørgsmål får en helt igen modsigelsesfri og konsistent forklaring i dette livmoderparadigme, som jeg har koncentreret i den bog, der hedder Livet og det lukkede rum. Så jeg føler mig overbevist ud fra min egen tro på, fordi det kan jo ikke være andet og mere end en tro på, at det er sådan, som Martinus har fremstillet. Jeg kan jo ikke bevise, at det er sådan. Jeg kan jo heller ikke være fuldstændig sikker på, at det er sådan, eftersom jeg ikke selv har kosmisk bevidsthed og ikke kan kigge ham efter i kortene. Men hvis vi tager alle de argumenter i betragtning, tager hele det kompleks af faktorer i betragtning, som er lagt ned i hans verdensbillede og hans mange forklaringer og foredrag osv., så må jeg sige, at det er på en rationel betragtning så konsistent og så modsigelsesfrit, at det er svært for mig at komme bort fra, at det må være en redegørelse for virkeligheden. Det er i hvert fald det bedste, jeg har mødt af noget som helst, jeg har undersøgt, og jeg har undersøgt overordentligt meget. Og set under den synsvinkel, så må jeg antage det, indtil jeg eventuelt møder noget, der er endnu mere overbevisende. Det at gøre det onde til en del af guddommen, er jo i sig selv et spring for mange mennesker. Det er klart. Det er helt klart. Og dog er det jo ikke anderledes, at man allerede i Talmud, det er jo et særligt værk inden for jødedommen, der kan man jo læse, at Gud om sig selv siger, at han også er ophav til det onde. Men han har samtidig skabt loven, som gør, at mennesket har en mulighed for at klare frisag i forhold til det onde. Men allerede der står det, og det går jo igen i mange andre religioner i øvrigt. Filosofier. Og filosofier, ja. Ja. Og det er jo også det, at hvis Gud er alting, hvordan skulle det onde så kunne være uden for Gud? Det er jo svært at forestille sig. Hvis Gud er alkærlig og almægtig, hvordan kan det onde så eksistere, hvis det er imod Guds vilje og Guds ønske? Det er fuldstændig udelukket.